aften. Skal vi følge dig hjem? Det kan jeg sagtens. Det er en stor omvej. Nej, jeg kan sagtens gå der, ikke? Nej. Er du helt sikker? Ja. Vi ses på mandag. Ja. Hej. Tak for en super fed aften. Er du sikker på, at vi ikke skal følge hjem? Det kan jeg sagtens. Det er en stor omvej. Altså, hvis det ikke er noget problem, så må ikke ej, for det er meget mere. Okay. Tak fordi I vil følge mig hjem. Vi ses på Ses på mandag.